grad antallet af spillere, de fik med i angrebene. Fordi det faldt dramatisk, og vi så også i den her situation, at Gift Links nærmest er mutters alene i sin fremdrift. Så den der løsluppenhed, der prægede AGF i den første halve time. Nikolaj Poulsen. Med en bold, der bliver lidt lumsk. Og Nikolaj Larsen ud. Ja, det er bare lige præcis en lumsk aflevering. Det er rigtig godt slået af Nikolaj Poulsen. Fordi Nikolaj Larsen, som vi kan se her, kan jo ikke komme ud. Og det der er ikke nogen forseelse. Det er bare en mand, der er stærk i kroppen. Det der er en forseelse. Poulsen, Patrick Mortensen. Rasmus Carstensen. Og Nikolaj Poulsen. Han skal have en lille undskyldning, fordi